Gamle dreng. Godest, chefen personligt. Undskyld. Jensen. Er det dem her? Jensen, det er en fornøjelse. En udmærket flot, Jensen. Udmærket. Glimrende. Ja, tusind tak. Det minder mig om, Jensen. De er jo kun kriminalassistent af anden grad. Det må vi jo se at få gjort noget ved, Jensen. De er jo en værdifuld mand for korpset.